hvad kan man kalde det her, en lille historie bag billedet. Klokken er lidt over 8. Vi er jo trille en lille tur, fordi som I kan se, så runder den jo snart et lidt sjovt tal. Og da konen skal have bilen at køre i morgen, så er hun nødt til at ramme tallet i dag, inden hun kan få den at køre i morgen. Fordi ellers så glemmer hun bare at tage det billede. Men billedet det kommer på lidt senere, det ligger der sikkert allerede, når I ser det her. Men lidt sjov skal man have. Godt.